I næste afsnit af Anne-Vibeke Rejser, der kan du glæde dig til, at jeg tager dig med til Karibien måske. Nej, ikke just. Jeg står simpelthen på den sydligste spids på Bornholm. Og i programmet, der tager jeg dig med hele Bornholm rundt. Jeg har simpelthen valgt at gå kyststien alle 120 km fra Rønne til Rønne, op omkring Hammershus, Hammerodde, ned forbi Allinge, Gudhjem, og helt herned forbi Nexø til Duodde, hvor jeg så vender rundt og går op til Rønne igen. Jeg giver dig en masse gode tips til at vandre her på Bornholm, men vi skal selvfølgelig også ud og se nærmere på nogle af alle de vidunderlige attraktioner, der er her på øen. Også selvom det ikke er højsæson. Glæd dig til Anne-Vibeke Rejser Bornholm Rundt her på kanalen.